Ja, nu skal vi herhjem. Helmut Nyborg er professor emeritus i psykologi. Han er kendt for sine kontroversielle teorier om sammenhæng mellem racer og intelligens. Og hvis man spørger UVVU, udvalgene vedrørende videnskabelig uredelighed, ja, så er han også videnskabeligt uredelig. Hvad angår det sidste, er han stik uenig, og han har derfor stævnet udvalget. Sagen drejer sig om forskningsartiklen The Decay of Western Civilization, Double Relaxed Darwinian Selection, bragt i det britiske tidsskrift Personality and Individual Differences i 2012. Artiklen argumenterer for, at ikke-vestlig indvandring med tiden sænker den gennemsnitlige IQ i Danmark. Men ifølge UVVU holder det videnskabelige håndværk ikke. For det første bygger artiklen på FN-tal, som er blevet omregnet, uden at artiklen forklarer hvordan. Og for det andet fremgik det ikke af artiklen, at en Jørn Ebbe Vig har bidraget til artiklen. Tidsskriftet, som bragte artiklen, nedsatte en komité til at undersøge anklagerne. Og for knap 3 uger siden lå konklusionen så klar, at den frifinder Nyborg for fusk og manipulation. Og nu har vi så manden i centrum for det her i hvert fald, Helmut Nyborg, med fra vores studie i Aarhus. God aften og velkommen til dig, Helmut Nyborg. Tak. Kan du indledningsvis fortælle, hvorfor stævner du udvalgene vedrørende videnskabelig uredelighed? Jeg stævner udvalget, fordi de har nogle kriterier for, hvad der er redelig og uredelig, som jeg ikke kan acceptere. Det drejer sig om, at de opfinder nye standarder og bruger dem retroaktivt, og det virker utrygt. Hvad er det for nogle nye standarder? De siger for eksempel, at de ikke vil acceptere, at når man har lavet en undladelsessynd, man ikke har beskrevet en proportional omregning, så kan man ikke reparere det med et addendum, som er den helt almindelige fremgangsmåde i videnskaben. Og så synes de også, at når man inviterer Jørn Ebbe Vig som forfatter ikke mindre end 2 gange, og han hver gang siger nej, så siger de, det er uredeligt, at jeg ikke har taget ham med. Det er jeg utilfreds med, derfor stævner jeg den. Så du anerkender altså, at der var nogle fejl i den her videnskabelige artikel, som du fik trykt i et internationalt tidsskrift? Helt sikkert. Jeg havde glemt, at i metodeafsnittet skulle der have stået, at jeg lavede en proportional omregning. Det er ikke noget, der ændrer noget som helst på konklusionen, men den skulle selvfølgelig have været der. Og normalt så reparerer man den på den måde, at man indsender en korrektion, som forlaget så publicerer. Men det UVVU gør, det svarer lidt til, at de stopper dig på motorvejen, og så klipper de nummerpladerne af din bil. Og når så du protesterer, så siger de, jamen den var jo i uorden før reparationen, og det er det, der tæller. Det forekommer ikke rimeligt, derfor skal de stævnes. Helmut Nyborg, er det egentlig ikke meget godt, at man har et udvalg, eller et organ i hvert fald, der kontrollerer forskningen? Jeg synes, det er overflødet, og det er af følgende grund. Selve videnskaben er selvkorrigerende. Det vil sige, hvis man skriver en artikel, ingen gider bryde sig om og har lavet fejl i den, så lider den glemselens sorg. Men hvis man laver en fejl i en betydningsfuld artikel, så skal de nok komme efter dig. Derfor har vi slet ikke brug for det filter, som UVVU danner imellem forskeren og international forskning. Det er overflødigt. Du mener jo ikke selv, at din forskning er uredelig. Du anerkender, at der var nogle fejl i artiklen, og de blev rettet. Hvorfor tror du, at der så er nogen, der er efter dig, hvis du ikke er uredelig? Det er en lang historie, som går helt tilbage til 1997, hvor en af indklagerne i UVVU-sagen var efter mig og skrev, at jeg var en svindler og en højere ekstremist. Og siden har 2 andre fulgt med, blandt andet min gamle chef, og de synes, at jeg med Decay-artiklen præsenterer højere ekstremistisk propaganda. Men Helmut Nyborg, det er jo også altså den forskning, som du begiver dig ud med, altså intelligensforskning og forskel på intelligens mellem forskellige persongrupper, er jo også noget, der ikke bare med din forskning, men internationalt er dybt, dybt kontroversielt, og at mange bliver kritiseret rigtig meget. Det er rigtigt, og det skyldes nok, at hovedsynspunktet i øjeblikket inden for adfærdsforskningen er, at mennesket er samfundsskabt. Hvis du kommer og præsenterer nogle data, der antyder, at der er en høj grad af arvelighed med, så er du dømt ude af det gode selskab, ganske som jeg og hundredvis af andre er. Helmut Nyborg, tak fordi du var med her til aften. Og se, vi fortsætter lidt diskussionen, og det gør vi med jer to, professor Peter Pag fra Københavns Universitet, som har
været en kritiker af det her udvalgende vedrørende videnskabelig uredelighed igennem adskillige år, så har jeg vist ikke sagt for meget. Og Vagn Lundsgaard Hansen, professor fra DTU, du har siddet i de her udvalg vedrørende videnskabelig uredelighed, blandt andet i forbindelse med sagen mod Bjørn Lomborg tilbage for, ja, det er ved at være en halv snes år siden. Jeg kunne godt tænke mig, at vi ligesom tog fat der, hvor vi slap med, eller hvor jeg slap med Helmut Nyborg, omkring det her med, at han jo tydeligvis føler, at der er en form for politisk forfølgelse i forbindelse med den her sag. Er du enig i, at det er politisk, det her, Peter Pelle? Det er svært at sige, men jeg kan sagtens forstå det efterlader det indtryk af, at det er politisk. Altså, når man har et meget kontroversielt synspunkt, som ikke er populært på bjerget, så vil det, at man bliver angrebet af andre, selvfølgelig opfattes politisk. Men jeg synes slet ikke, det er det, der er problemet. Det, der er problemet, helt grundlæggende ved UVVU, det er en forestilling om, at man kan bruge retlige midler til at løse videnskabelige uenigheder. Altså, helt grundlæggende mener jeg, at det er baseret på den vildfarelse, at man, altså, når man har en forskning, så er den sådan ren. Men videnskabelige uenigheder kan jo også være videnskabelige og politiske uenigheder. Det kan de sagtens, altså, og jeg tror, det vil være forkert, at man forestiller sig, at forskere ikke også kan have en bias, altså uden at... Men det bliver jo hele tiden korrigeret, fordi der er hele tiden en indbyrdes diskussion. Altså, der er jo ikke, det er jo ikke sådan, at altså, grundlæggende... Så hvis man kommer med noget, der angriber det, der er herskende på bjerget, så skal man jo ikke tro, at man bliver hjulpet op ad bakke. Altså, så er der et kæmpe forsvarsværk, man skal kæmpe mod. Og ofte så må man, kan det også være, også måske velbegrundet, at man ikke kan vinde frem. Men den kamp foregår i forskningens verden, og den er der hver dag. Når man tænker på, Vagn Lundsgaard Hansen, den, kan man sige, ormegård af intriger, der kan være inden for den akademiske verden, kampen om forskningsbevillinger og kampen om at ligesom være i front og i spidsen inden for sit område. Er det så ikke måske betænkeligt, at man lader sådan et våben som sådan et udvalg ligge til fri afbenyttelse? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er godt, at man har et sted, hvor man kan få tvister afgjort. Og i modsætning til, som Peter Pag siger her, at det er jo ikke jura. Det er jo ikke det, der foregår. Det bliver bedømt af fagkolleger i mange forskellige discipliner. Det er jo sammensat af folk, der har forstand på det, og de har så bredt et kendskab til videnskaberne, at de med rimelighed kan siges at dække alle områder. Og de mennesker der er jo underlagt. Alle ved, hvem de er. Der er ikke noget med, at de sidder og bruger juridiske argumenter. I den tid, hvor jeg har siddet, der har jeg ikke hørt et eneste juridisk argument. Det er ikke jure. Det drejer sig om at finde ud af, om en ting i videnskab er forkert eller ikke forkert. Og Peter Pag, hvis man ikke har tillid til de her udvalg, så er det vel det samme som at sige, at man ikke har tillid til sine videnskabelige kolleger? Jamen, det er jo der, hvor katastrofen opstår. Hvis folk siger noget, der er helt forkert, så må man forvente, at den videnskabelige verden formår at imødegå det. Enten er det ligegyldigt, så behøves man ikke forholde sig til det, eller også så har man alle muligheder for at imødegå det. Det betyder ikke så, at så kommer der en dommer. Det, man skal forstå, er, at rettens væsen er noget helt andet. Retten, den sidder ikke og afgør, hvad der er sandt eller falsk. Den afgør, hvad man på det givende grundlag kan nå frem til for tiden at lægge til grund ud fra nogle forskellige bevisformodningsregler. Det er et helt andet spørgsmål, end videnskaben opererer i. Videnskaben er dynamisk. Altså videnskaben bør jo være præget af tvivlens nådegave, hvor man hele tiden er klar over, at alt, hvad der kommer nyt frem, det jo på en eller anden måde må udfordre noget andet. Og det, jeg mener, man opnår ved det her, det er sådan set, hvor det bliver endnu værre, det er, at man jo får en, altså jeg vil kalde det næsten en overflødighedshorn af ligegyldig såkaldt forskning i dag. Fordi det, man skal gøre, det er at bekræfte gentagelser, og det kommer vi ikke videre af. Det, vi har brug for, det er udfordringer, det er angreb. Og hvis man står med et solidt funderet grundlag, altså i forhold til det position, der bliver angrebet, så må man også evne at forsvare sig. UVU får indbragt spørgsmål, er det her i orden?
Og der bliver der så nedsat faglige personer. Og de sidder og kigger på det. Og på et eller andet tidspunkt, efter nøje granskning, så når de frem til, om det her efter deres opfattelse var en berettiget anklage. Men nogle gange, fordi nogle gange så virker det som om, at der er nogle andre dagsordner i spil. En ting er den sag, vi så lige hører om her nu med Helmut Nyborg, hvor der jo er nogle, man fornemmer nogle politiske undertoner. Du var selv, uden vi skal gå i detaljer med den sag, for den var meget kompliceret, men du var selv involveret i sagen omkring Bjørn Lomborg, som jo blev anmeldt til udvalget også tilbage i starten af nullerne. Og det set ud fra i hvert fald, virkede jo også, kan man sige, som en meget politiseret sag. Det, der foregik i udvalget, ikke sandt, det var, at man havde en faglig drøftelse om, hvad skulle man mene om det her. Og der nåede man jo så faktisk frem til, at Bjørn Lomborg var ikke uredelig, men man mente, at han ikke havde opført sig sådan helt, som man skulle. Hvis det i øvrigt var et videnskabeligt værk, han betragtede, så havde han ikke opført sig helt, som man skulle. Lad os lige prøve. Nu kender jeg Bjørn Lomborg-sagen jo ret grundigt. Jeg har sådan set læst samtlige dokumenter. Du var en af dem, der kritiserede udvalgsarbejdet meget kraftigt. Jeg førte sagen for Bjørn Lomborg, og den vandt vi i Indrigsministeriet, og afgørelsen blev underkendt på alle punkter. Jeg tror, det var to eller tre af alle en serie af ankepunkter. Nu handlede de om juridiske indsigelser, fordi det viste jo sig, at det ikke forholdt sig sådan, som det bliver beskrevet. Den bedømmelse, der foregik, det var jo folk, der sad med nogle almindelige godtkøbsbetragtninger. Hvis man læser bedømmelsen af Lomborg og ser de mennesker, der har afgivet den, så er det simpelthen umuligt at nå frem til andet end, at det synes jeg, fint nok, det vil for hovedpartens vedkommende ikke på nogen måde bare kunne tilnærme sig og kalde sig videnskab, det der form. Lad os lige prøve at se, fordi en ting er, nu var det Bjørn Lomborg og Helmut Nyborg, vi skal ikke ned i helt... Jamen det er heller ikke detaljer. Det hele blev trukket tilbage, det er jeg godt klar over. Men nu skal vi lige prøve at se på, fordi nogle gange så rammer det også nogen, som måske der er sådan en anden aura omkring på bjerget. Prøv lige at se et klip her. I det øjeblik, at de går ned og diskuterer forskningspraksis, så mener jeg, at det er meget svært for forskere fra andre områder at sige, hvad er god forskningspraksis inden for eksempel mit område. Og jeg kan ikke se, at vi har brug for en juridisk instans, der skal gøre sig til overdommer for, hvordan man skruer en artikel sammen. Ja, det var professor Bente Klarlund, som på en eller anden måde blev vivlet ind i Penkova-sagen, og hvor jeg egentlig tror, jeg tror ikke, jeg siger for meget ved, at sådan alle omkring hende ligesom har en idé om, det var vist ikke helt rimeligt, at hun blev trukket ind i det her. Men det bliver hun jo så alligevel. Er det, kan man sige, den her måde, som den så er blevet behandlet på, er det måske lidt betegnet for, at hun har, der har sådan været større sympati omkring hende i politiske kredse, end der måske har været med Helmut Nyborg og Bjørn Lomborg? Det skal jeg ikke gøre mig til talsmand. Jeg har øvrigt, vil jeg bare med det samme sige, jeg har ikke haft med Bente Klarlund-sagen at gøre. Jeg har udtalt mig om forskellige ting på basis af, hvad jeg kunne læse alle mulige steder. Og jeg vil bare sige, med mit kendskab til UVVU's sammensætning, så har jeg ingen grund til at tro andet, at de der medlemmer har foretaget en saglig bedømmelse. Men sagen er, spørgsmålet er vel, om vi kunne klare os lige så godt eller måske bedre uden de her udvalg. Hvad skal vi egentlig med dem? Kunne vi klare os uden? Det mener jeg ikke, man kan. Og hvorfor kan vi ikke det? Det kan vi ikke, fordi min gode juristkollega herovre ved jo godt, at der opstår stridigheder mellem folk. Men du har været ind på, da vi talte sammen tidligere, at der har du sagt, at folk skal lære at bruge UVVU. Ja. Ja. Ligger der det i det, at det er vi ikke altid helt så gode til i dag? Ja, det gør det bestemt. Ja. Hvor er det, den går skævt i dag så? Jamen, den går skævt på den måde, at man ikke får tingene klart lokalt, og man kan ikke. Til sidst er sagen af en sådan art,
man bliver nødt til at have et uafhængigt organ som UVU til at bedømme, hvad der er op og ned af i den her sag. Så det, du siger, det er, at der kommer simpelthen sager ind til UVU. Du sad der fra 2003 til 2009, som egentlig ikke burde være kommet ind til, at de burde være klaret lokalt. Ja, mange af sagerne kunne have været klaret lokalt. Men der skal jo to ligesom til at være tilfreds med en afgørelse, ikke sandt? Og hvis den, som ikke får medhold, så går man vel videre. Og Peter Pag, du har kaldt de her udvalg for et juridisk misfoster. Hvad mener du med det? Jeg mener, at det er direkte. Altså, det største problem er, at det er nærmest konfliktgenererende. Hvis man har en uenighed, altså i den videnskabelige verden, ja, så vil man have konflikt. Det er simpelthen selve motoren. Det er videnskabens motor. Videnskabens motor er, at der er uenighed mellem folk. Hvis folk bare gentager hinanden, så er der ikke nogen idé i at have mere end én. Når der er flere, så skal de jo nødvendigvis. Er der jo en indbyrdes af de idéernes. Men når, altså, men når du kalder det et juridisk misfoster, så må det være, fordi der er noget, der bliver trådt under fod, som ikke burde trædes under fod. Ja, det man jo så at sige gør, det er, at man siger, så er det sandt. Men det er der, hvor jeg siger, så er der noget galt. Forskere bør altid have tvivlens nådegave. Det vil sige, at hvis der kommer noget frem, som virker ufunderet, altså det meste af det dør jo, fordi der er ikke nogen, der interesserer sig for det. Det, der så står stærkt, det må man jo så imødegå. Men det, vi taler om her, det er vel ikke, hvad der er sandt, eller hvad der er falsk, eller hvad der er god forskning eller dårlig forskning. Det, vi taler om, det er vel, hvad der er uredeligt. Jo, men hvis det er rigtig uredeligt, så har vi de almindelige straffe. Altså, det er jo ikke sådan, at alle kan være, at en hvilken som helst form for uvederhæftighed, den er frit lejde. Altså, vi har to grundsystemer, der kan håndtere det. Vi har de almindelige bestemmelser om svindel, og så har vi på den anden side de arbejdsretlige regler, hvis man er ansat på universitetet. De to, der har vi nogle ordninger, som sørger for, altså det ene, overtræder man nogle almene normer, så kan man straffes i det omfang, det er strafbart. Det andet, det er, at så har man nogle arbejdsretlige, der har vi nogle beskyttelsesregler. Lyder det her forjættende, lyder det som om, at man egentlig godt kunne klare sig uden de her udvalg? Nej, fordi der er noget, som Peter Pag har totalt misforstået. UVVU tager ikke sager op af sig selv. Det er sager, der bliver indbragt, og der er regler for, hvordan de skal behandles. Der har man så en landsdommer, der ser efter, at man overholder reglerne, som skal overholdes. Derefter er det en faglig afgørelse blandt faglige personer, og de skal kun afgøre, er det her i orden, eller er det ikke i orden. Så kan det være, at de ender ud med at sige, det er ikke helt i orden, men det er ikke så groft. Og så siger de, så er han altså ikke uredelig. Ja, men så kommer mit simple spørgsmål. Hvad er det, man opnår? Ja, hvad er det, man opnår med det? Ja, hvad vinder man? Hvad får man ud af det? Jamen, hvad får man ud af, at der er nogen, der bliver sat i spjældet, fordi de har begået en forbrydelse? Ikke noget som helst, vel? Men desto mindre, så ønsker man jo ikke, at folk bare skal rende rundt og lave det samme. Man får det ud af det, at der er nogle mennesker, der måske finder ud af, at der er grænser for, hvad man kan gøre. Og det er nødvendigt, at det foregår i UVU-regi, fordi disse ting kan ikke afgøres lokalt i de meget vanskelige situationer. Altså, det holder simpelthen folk, kan man sige, inden for en relativt stor spillebane, hvor man skal opføre sig ordentligt. Det er det, du siger. Det er det, jeg siger. Ja. Men det vil sige, du mener, altså jeg vil så kalde det, det er jo en tilståelse om, at det er en inkvisitorisk domstol. Altså meningen, det du siger, det er en sanktion. Man ønsker altså at have UVU for at kunne sanktionere folk. Ja, men så er det, jeg spørger bare, at det har vi jo sådan, at hvis man vil straffe folk for at lave noget forkert, så har vi jo nogle strafferetlige principper. De gælder jo ikke for UVVU. Men så bliver jeg nødt til at sige, at det er en tilståelse sag, at Peter Pag overhovedet ikke har sat sig ind i, hvordan UVVU fungerer. Jeg må sige igen, sagerne bliver indbragt, og så har UVVU en eneste opgave at afgøre, om de der klager er korrekte. Og da de drejer sig om videnskab, er det videnskabelige folk, der træffer den. Og dermed afslutter vi den her debat, og jeg er sikker på, at I kunne have fortsat et par timer endnu, men det får I simpelthen ikke lov til. Tak fordi I kom.